Nu kan I se, at jeg har byttet rundt på hundene, og det er jo selvfølgelig det, der er hele ideen. Det er, at Jutta her er jo blevet belønnet, fordi hun holdt op med at pive. Da jeg gik og trænede med den anden hund, der holdt hun op med at pive. Hun gik rundt, egentlig bare snusede jorden, og det er det, jeg godt vil have. Jeg vil egentlig aller helst have, at hun bare lagde sig ned, slappede af og tager det roligt. Men det er et skridt, det er noget, hun finder ud af hen ad vejen. Og det vil jeg egentlig så nu også gerne have, at det er, at Britta hun gør nøjagtigt det samme. Egentlig bare lægger sig og venter og ser på, at nå, nu er onkel Henrik altså sammen med hendes storsøster, og det er sådan, det er. Men fuldstændig på samme måde skal jeg jo lære hende takket omkring de her ting. Lære hende at følge efter. Hun kan rent faktisk godt gå pænt og ordentligt, når at far han egentlig har den løst i snoren. Så kender hun godt det her, der hedder plads. Jeg har prøvet at gå lidt med hende med flexlinen. Det fungerer sådan, ikke? Men jeg vil godt have det meget mere skarpt. Jeg vil godt have det. Det er nøjagtigt de samme ting, vi skal lave i den her video, som vi lavede i den anden video. Vi har bare byttet rundt på hundene. Altså, en ad gangen og lære tålmodigheden. Så der er lige så meget læring herover fra hunden, der ligger ved træet, som der er for hunden, der er her. Det vil sige, at vi træner egentlig på to hunde, med to hunde på en gang. Men vi har også styr på hende, fordi hun ligger derovre i sin 2-meters line. Ikke? Så det er det samme her. Vi laver det her, at det skal kunne betale sig og følge efter mig og gå og egentlig bare være der. Jeg vender mig rundt. Hun trykker på hånden. Igen. Vi kommer gående her. Hun kigger op på mig, og I kan godt se, at hun er væsentligt bedre til det end Britta. Og det, jeg godt vil have, det er, at hun trykker på hånden og kommer hen og egentlig bare sammen med mig. Så hun skal følge mig igen omkring alt det her. Der er ikke den store tryllekunst i det her, kan man sige. Men det er altså den her måde, vi lærer vores hunde at gå pænt på, og det skal vi bruge til alt. Hunde, som er rigtig søde ved andre hunde. Hunde, som der er høflige. Hunde, som der ikke har udfordringer. Hunde, som egentlig er 3,5 år, burde være, det er de ikke, men hunde, når de er 3,5 år, burde de egentlig være i så stor balance, have kendt det hele og sige, om det er bare det. Så kan de udmærket gå i, hvis du har en 2-meter snor, så kan de sagtens gå en meter eller halvanden foran dig, uden at trække snoren og egentlig bare læse avis. Og det er jo det optimale. Det er jo der, vi rent faktisk gerne vil hen. Det er, at vi bare kan gå en tur og hygge og give hunden alle de her ting. Men vi skal jo derhen, og det gør vi helt simpelt faktisk ved at arbejde med hunden, fuldstændig som om det var vores små børn, der skulle lære at cykle. Igennem støttehjul på bagved, støttehjul foran, Michelin-dragt på og en pind med bagagebæreren, så kan det altså ikke gå galt. Og derfra, så tager vi et støttehjul, nej det gør vi ikke, vi tager Michelin-dragten af, vi tager støttehjulene af foran, vi tager støttehjulene af bagved, wow, nu er der kun to hjul, og så har vi den her, og pludselig så holder vi sådan her på den, når vi går, så op, vi kan lige have den, og vi kan slippe, og til sidst kan vores små børn lære at cykle. Det er fuldstændig samme princip, at det er, at vi lærer hundene, at de bare kan gå, ignorere andre hunde, og egentlig bare være, og sige, nå, der kommer en hund, mor og far må jeg hilse på den, eller må jeg ikke hilse på den. Så det er sådan, at vi i bund og grund lærer hunden at komme derhen. Men der starter vi altså helt herinde med flere støttehjul, sådan så, bliv her, jeg skal nok passe på dig og alle de her ting. Vi så det jo med Britta, før hun blev bange for kameraet. Kan man godt forstå. Det er hun jo ikke vant til at arbejde med. Og så tager vi det stille og roligt, og så gør vi altid alting til ingenting. Vi gør simpelthen alting til ingenting. Er det farligt? Nej, det er ikke noget. Fordi hun er i sin spøgelsesalder og har kommet igennem, og I kan se, hvis I lurer hen på hende nu, fordi jeg må ikke kigge. Jeg havde sådan lige et øje derhenne. Jeg kunne godt lige se, at det, hun har gjort nu, den adfærd, hun laver der, det er helt fabelagtigt. Det er super godt. Og nu skal I se, hvad jeg gør. Nu sidder jeg faktisk her og bare belønner hende med de forskellige target. Men nu vil jeg, fordi hun er så dygtig til det, som hun er derhenne, så vil jeg faktisk gerne belønne hende. Og nu skal I se, hvordan jeg belønner hende. Jeg gør ikke noget ud af det. Det bliver en hovserting. En hovserting, at jeg... Hvad fanden fik jeg den godbid for? Og hvad var det, jeg lavede, da jeg fik den godbid? Ja, jeg lå ned og slappede af. Så det kunne være, at jeg skulle prøve at gøre det en anden god gang. Så det, jeg gør nu, hvis I kigger, det er, at jeg rejser mig op. Jeg går egentlig bare derhen. Surprise, surprise. Så får hun den. Og så går jeg igen. Ikke noget med noget. Ikke noget med dygtig. Ikke noget med klik. Ikke noget med fantastisk, hvor er du dygtig og alt muligt andet. Så ved jeg, at jeg fik givet hende den, mens hun var rolig derhenne. Så begynder hun selvfølgelig at blive utålmodig igen. Det ved jeg godt. Og de fleste, de vil sige, hvorfor fanden skulle du så forstyrre hende, når hun gør det? Jo, det er fordi, at det er, at jeg også gerne vil belønne hende for det, hun gjorde. Nu rejste hun sig op lige før. Nu har hun lagt sig ned igen.
igen, så vil jeg egentlig bare sige, og jeg kigger ikke på hende, det jeg går derhen. Jeg går egentlig bare derhen, giver hende her en, og så får hun en. Det er så stille og roligt. Sådan. Britta, kom. Eller Jutta, kom. Sådan. Så, sådan kan du altså også belønne hunden derhenne, når den gør det rigtige i x antal tid. Så lærer den af sig selv, at hey, det kan betale sig at vente. Det kan betale sig at egentlig vente, til det bliver min tur. Det nytter jo ikke noget, vi kommer i tvivl og får turbånd på. Og så skal vi prøve alle forlystelserne på en gang. Og vi skal løbe rundt og alt muligt andet. Det, prøv at have ro på, du skal nok nå det. Og det er den ro, vi gerne vil arbejde med sammen med hundene. Så jeg arbejder lige så stille og roligt. Og på nøjagtig samme måde, som jeg gjorde med den anden. Så vi er sikre på, at de begge to kan de samme ting. Og jeg vil gerne have jer om på den anden side her, ikke? Sådan der. Det bruger jeg selvfølgelig godbiden til. Så god arbejdsløst til jer andre derude. Jeg ved godt, det der piveri og alt det her, det kan være men prøv at høre. Den, der har den bedste tålmodighed, har også den, der får sine ting gennemført. Sådan det er. Godt skat.